Her på Hans Holms Erhvervsgymnasium skaber vi rammerne, så idrætseleverne kan tage en HHX studentereksamen samtidig med, de dyrker deres idræt. Vi er rigtig glade for talenteleverne her på skolen. De bidrager positivt til undervisningsmiljøet. De viser, at med en lille smule struktur, kan man sagtens godt få plads til andet end studentereksamen i ens liv. Her på HHX er eleverne, sportseleverne meget arbejdsomme, de er meget struktureret i deres hverdag og har godt styr på de arbejdsopgaver, de skal lave. Vi arbejder på den måde, at eleverne, hvis de har behov for en enkelt eller to afleveringer, de skal have udskudt, så tager de kontakt til en underviser i god tid selvfølgelig og får den her aflevering udskudt og fastsat en ny dato, hvor de skal aflevere den på. Vi arbejder også på den måde, at jeg sådan løbende tager kontakt til eleverne, og vi holder nogle møder, hvor vi ligesom får planlagt de fremtidige opgaver, der ligger, og hvordan de kan få struktureret dem, så de får nået deres ting og får det sat ind i en god hverdag. Vi går her på Herne i Lillelinjen, her på HHX, hvor vi får en lov at kombinere både sport og skole samtidig. Det gør vi, at vi i løbet af sådan en uge kan få op mod 3-4 træningstimer ekstra ved hjælp af vores morgentræning. Det gør også, at vi kan få lov at udskyde lektier og aflevering lidt, hvis nu vi er presset på grund af kamp eller stævner eller træning, hvor der er brug for lidt mere luft i hverdagen. Alt det gør, at vi kan nå vores mål om at så for mit vedkommende at blive ligaspiller på et tidspunkt. Det kræver også, at man er utroligt struktureret gennem sin skolegang, at man forlader sine lektier, man forlader sin aflevering, man ved præcis, hvornår det er, man gør hvad. Men det holder drømmen i live gennem hele uddannelsen, og det er det, der er vigtigt.